Nej, endnu bedre, jeg går AWP herude. Jeg holder øje med midten. De smoker den bare tidligt, tror jeg. Ja, så kigger jeg banan. Hvis du også smoker den, så lusker jeg helt rundt indtil smoken udløber. Ja. Jeg smider lige bomben til dig, siden du holder dig der. Lad os gå på. Jeg tror stadig der er en banan eller andet sted. Sikkert der. Hvis du kan tjekke de dybe hjørner. Hey, her venstre. Jeg tror, du så ham. Jeg er ikke 100. Nej. Lol.